der var helt ro på, og det er lidt det, der har været kendetegnet ved vores trup. Der var god stemning i truppen. Folk snakkede, og folk hyggede sig og på en eller anden, altså på en eller anden underlig måde. Altså, fordi at alt presse var jo lige pludselig blevet spillet over på os. Men alligevel så det ligesom, om folk de var bare sådan lidt, vi hygger os bare. Vi går ud, og så spiller vi en fodboldkamp, og så må vi tage den bagefter. Ja, at vi skal ud og spille en kamp, hvor vi kan opnå noget. Jeg vil langt hellere ud og spille en fodboldkamp, hvor jeg kan opnå noget, end at skal undgå noget. Lige nu der skal vi ud og opnå noget, og det kan vi gøre med at få 3 point. Så det er med oprejst pande, og så er det med tro på egne evner. Jeg ved, vi lige meget hvad, så mandag er også en vigtig kamp, så vi gør alt, hvad vi kan for at få et resultat der. Og nu er det ved at blive afgjort, at nu kan man sige, at mulighederne de er her nu, og det er dem, vi skal tage. Stå her to runder før slut, og selv kan spille mesterskabet hjem, det tror jeg i hvert fald, vi havde solgt den for, inden sæsonen gik i gang. Lige nu der står vi, og med en sejr kan afgøre det her, og det er en dejlig fornemmelse her. Det er jo det, man gerne, jeg tror i alle facetter af ens liv, vil man gerne påvirke de ting, som man kan, og lige nu der står vi med en mulighed for at kan påvirke et mesterskab. Vi står i tunnelen, og jeg husker, at der er nerver på, i hvert fald hos mig selv, men at jeg virkelig er klar, og så, men ja, så står vi der, og vi er egentlig bare klar, og vi kan mærke, at vi kan virkelig levere noget stort her. Fordi der er virkelig, virkelig stor tro på tingene. Ja, da vi går ud, så bliver vi modtaget af AGF's tilhængere. Og det er jo sjovt, de buer lidt og så videre. Så skal jeg sige, at det er den matchen, som gør hele sæsonen. Det viser hur stora vi är som människor och att vi står upp för varandra. Det är nog den matchen jag tar med mig som mest, tror jag. Det är start för att gå igång. Och så är det egentligen bara en kamp som alla andra. Men selvfølgelig der var en masse på spil, og vi vidste godt, hvad det ville betyde at kunne vinde den her kamp. Det så rigtig godt ud efter 5 minutter. Brandrup med godt pres, og så er mulighed her til Hedlund, helt blank Hedlund til Michael Ure. Han bringer Brøndby foran med 1-0 efter 4 minutter. Drømmestart for Brøndby. At det så altså udviklede sig på den måde, det gjorde, det er vanvittigt. I situationen der føler jeg, at det er meget tyndt, så jeg tænker, at de ser den igennem igen på VAR, og tror egentlig ikke, der er straffe, fordi jeg synes ikke, det så sådan ud. Men ja, så får de straffe, og så tænker man jo bare, det er fandme løgn. Altså. Den følelse, der også går igennem en, da Marvin redder det, ja, det var også ubeskriveligt, og så var der lige pludselig noget, der var med os. Jamen, jeg synes egentlig bare, at vi skal starte ved det første gule kort, fordi det er der, det sådan begynder. Og i første omgang så tænker jeg, er der rødt eller hvad det er, fordi jeg føler virkelig, at jeg kommer for sent, og jeg føler mig virkelig klodset i momentet. Jeg kan mærke, at da jeg får det, der begynder jeg at blive tøvende og har ikke rigtig lyst til at gå i duellerne, fordi at det skulle ikke være med til at koste det her. Da jeg får det første gule kort, der ved jeg jo godt, at jeg er i karantæne. Men det var egentlig ikke det, der gik mig allermest på, fordi at jeg vidste godt, at hvis jeg ikke kunne spille, så var der en anden, der kunne spille, som kunne gøre det i hvert fald lige så godt. Så det var egentlig ikke det, der gik mig allermest på. Det var bare den der følelse med at svigte gutterne, og det var fandme ikke sjovt. Ja, så bliver der jo slået en bold ind over, og den bliver clearet ud igen. Og så lander den for fødderne af mig, og så kigger jeg op, og hvis en Hedlund dybt, så var jeg bare for uopmærksom, og så kommer der en AGF-spiller, og så,
ja, så kommer jeg for sent, og så ved jeg jo godt, hvad klokken har slået. Og så da Sandy giver mig det dobbeltgule og så det røde, så ryger jeg bare ind i min egen verden, og der er et par stykker, der kommer over til mig, men ja, det opfanger jeg ikke ligesom rigtigt. Jeg er bare inde i min egen verden og sindssygt frustreret og ked af det. Så jeg lægger ikke rigtig mærke til noget af det, der sker ude omkring mig. Og tænker, det er løgn, og det er simpelthen ikke rigtigt. Og ja, det er jo et mareridt, det her. Og at jeg nu skulle svigte gutterne og klubben, det var fuldstændig vanvittigt. Og ja, jeg blev så ked af det. Jeg går ud, og så jeg skaber mig lidt og roer og skriger. Og så ja, jeg er i tårer derude. Og se straffesparket, og ja, jeg føler mig uretfærdigt behandlet, men det gjorde jeg lige i momentet, men sådan var reglerne, og det bliver man også nødt til at acceptere. Ja, og så får jeg bare gået i, eller så bliver jeg fuldt i omklædningsrummet, og så ser jeg egentlig resten af kampen på live-score nede i omklædningsrummet. Jeg kommer ind til vores holdleder live, og det var vist rigtig godt, han var derinde og kunne tage lidt imod mig, fordi jeg var rigtig ked af det, da jeg kom ind, og hvis jeg ikke har haft de mennesker, der kom ind, så ved jeg ikke lige hvad der er sket. Vi får alt imod os hele matchen, synes det som, og allting. Vi får två straffar emot oss, rött kort, och så känner man känner bara en inre glöd i sig själv, att man ska bara visa att shit vad vi är bättre än så här. Och det var liksom om hela världen var emot oss, och att allt där skulle gå galt, det gick bara galt. Det gjorde ju bara att man liksom, det ska vara lögn det här. Alltså när man känner att allting går emot en, så ska man bara ta all den energin, som all den frustrationen som kommer ut igen, till försöka få ut dem i benen och bara låta benen jobba istället. Och det tycker jag verkligen vi visar den matchen, att alla springer för varandra och alla visar hur mycket vi vill det här. Efter 44 så det inte så bra ut. Går till paus och folk är faldet och roligt. Det var det som imponerade mig mest. Finder jeg et rum, hvor jeg kan sætte mig ind, så jeg ikke forstyrrer holdet. De går ned til mig og siger, at Frane, vi kan stadig nå det, og vi lægger en plan nu, og så vinder vi den her kamp, og så vinder vi. Jeg troede jo ikke på det lige der. Så snakker vi i pausen om at tage det roligt, stå godt på banen og så tage den chance, vi kunne få, fordi vi skulle have 3 point. Det var et must. Of course we know that we have a difficult task ahead of us, but it is not an impossible task. But of course it is difficult. So we change the system, playing 4-4-1. The most important thing is actually that you just put yourself between the two system defenders. Where are you? Yeah. So put yourself between them, and if one have the ball and takes it up, then you can put a bit of pressure, but you should not run too much. Du skal ikke løbe for meget, fordi så bliver du alt for træt. Du skal bruges til omstilling. Den måde, vi sidder på i omklædningsrummet i pausen,
der er bare, altså der er sådan, der er bare et eller andet, altså du kan bare mærke, der er et eller andet i luften. Altså der er bare et eller andet, altså det er svært at beskrive. Hey, there will be a lot of space for the counterattacking in your side, because he will be away. So look for playing balls to Hedlund behind Højer, who is away, up here somewhere. So we can go this way, and then your job was to be in the box, of course, right? Hvad skal jeg så gøre? Ligger stjernen i ham? Den ligger her. Den ligger her, og jeg hætter. Kom videre, boys. Still bring energy in there, boys. Fuck det, man. Kom. Now we're really fucked, and I have nothing to lose, boys. Come on. Man kunne jo godt se, at altså, vi er en mand nede, de har lige scoret og alt det der. Altså, man kunne jo godt have været sådan, åh fuck, nu går det galt. Og, men folk de var bare rolige. De gik ind, og så fandt de deres pladser. Så samlede de lige sig selv, og så kom vi bare sammen som gruppe igen. At vi havde jo faktisk prøvet det før tidligere, hvor vi også havde fået smidt Morten ud. Og hvor vi faktisk spiller en fin halvleg, hvor vi ender med at tabe selvfølgelig. Og vi vidste, at... at AGF de vil have svært ved at, ligesom at skabe kampen og sætte tempo på. Så vi snakker om igen, ja, stå godt på banen, og når vi fik den, så prøve at køre den rundt. Det blev det så ikke så meget af, men udnytte den chance, vi fik. At Niels kommer ind og klapper mig på skulderen og siger, at det skal nok gå, og vi skal nok klare den. Så jeg er bare imponeret over, at folk ja, var så rolige, og vi gik ud og gjorde fuldstændig, som vi har snakket om. Når man spiller de der 10 mod 11 situationer, der kommer altid lige et koncentrationsfik for dem, der er 11. Altid. Der skal nok komme en chance. Nu ligger du der bare ind i midtercirklen, og så er du klar, når den ene chance den kommer. Se, jeg løber måske et, måske halvandet sekund før, at Hausen slipper bolden. Og da jeg så ligesom ser, okay, den anden kommer imod mig, så ved jeg også godt, at jeg skal bare hurtigt trække udenom og så sparke, fordi målmanden er på mellemrum. Her er mulighed til Michael Ure, og den lægger han i kassen! 2-1-føring til Brøndby! Du kan også se, altså tage betragtning af, hvordan jeg sparker bolden. Den lander jo næsten helt over den ene, eller modsatte side af målet. Så jeg vidste jo godt, at jeg skulle bare forbi, og så skulle jeg bare få afsluttet, fordi så skulle jeg bare ramme målet. Jeg er i gang med at tage mine støvler af, og så... Så råber Troels, Ure har scoret, og så går vi bare amok. Og ja, efterfølgende så missede jeg ikke nogen af de sekunder på livescore, og så det betød alt det mål, han lavede, men det generelt det arbejde, der blev lagt i den kamp, det skylder jeg dem jo alt for. Det betød alt. Av en tillfällighet så tror jag jag blir vänsterback helt plötsligt, för Kevin har varit högre upp än mig. Jag tror han ville ha en frispark lite högre upp, men så fick han ingenting. Så tänkte jag, men jag tar hans position så länge så kan vi byta sen. Men det var ju nästan en kontring de fick lite grann, halvkontring. Men sen så ser jag att chippen går mot mål och någonstans inom mig så ser jag att Marvin har nått den här. Och det är bara en tillfällighet att jag egentligen bara springer ner där. Att jag får den utanför mål, det är också sådär... Det är den där lilla turen som man behöver ibland. Och jag hade lika gärna kunnat skjuta den i egen mål och så hade jag kunnat förstöra allting. Liksom. Men det är den där lilla biten av turen också som man ska ha som... När man vinner mästerskapet, och det var det vi hade den matchen, och det är jäkligt bra. Efter slutfløjt, der får mig og Jotto også en rigtig lang krammer. Og der tror jeg også lige, at der bliver knebet en lille tåre, der kommer i hvert fald vand i øjnene. Ja, og bare står lige og suger ind, hvad det er, vi lige har gjort. Ja, det var bare fantastisk. Dem, der kom ind, var fuldstændig fantastiske. Jeg kan huske,
Anis kommer ind i 92, tror jeg. Og efter kampen, et minut har han været på banen, så jubler han, som om han har spillet 90 minutter. Og det er måske det, der karakteriserer vores hold og din enhed. Vi klarede den, og vi fik de tre point. Så det er klart, så skal man lige over og klappe ham på skulderen. Og det er jo noget, en situation, som sker, og det er forhåbentlig noget, så han lærer af. Så jeg er ikke så bange for, at det kommer til at gå Morten på. Det er helt sygt. Så at se drengene komme ind, det var den største forløsning. Og en kæmpe glæde. Og ja, det kan næsten ikke beskrives med ord, hvor vildt det var. Alle har den känslan efter, at det her vil vinde guld. Og skulle du fråga alle, så tror jeg, hun sagde den matchen. De fleste de kommer bare over og giver mig en kæmpe krammer, og så jubler vi. Fordi det var en helt surrealistisk sejr. En mand i undertal, og ja, nu kunne vi jo selv afgøre det. Så det var fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig vanvittigt. Det er jo en vanvittig kamp at være en del af. Specielt da han førte til pause. Vi har begået to straffespark, og vi har et rødt kort. Men igen, som jeg har snakket med alle om, så virkede alle fattet. Folk troede på det, og vi vidste godt, at vi skulle gå ud og jage den chance, vi fik. Den ene chance. Og det var vigtigt, at vi fik puttet den ind. Og omvendt, så skulle vi også være stærke nede bagved. Og det var vi. Og hele holdet, og alle dem, der kommer ind. Det var fuldstændig fantastisk. Da jeg trådte ud af bussen, der var jo helt fyldt på parkeringspladsen. Det var vanvittigt klokken 2:30 en torsdag nat. Det er der ikke ord for, hvor sygt det var. Og så da vi får klappet lidt, så går jeg ind og får skiftet om, og så kan jeg bare høre, at de andre de siger, Franne, du skal ud, og så går jeg ud, og så kan jeg høre, at de råber mit navn. Så ja, det var bare en kæmpe glæde og en stor taknemmelighed for alle dem, der virkelig, virkelig var der for en. Og selv når det ser sortest ud, så er de der bare. Ja, men jeg kan jo ikke takke dem nok for, at de klokken 2:30 en torsdag nat, de står og synger mit navn og giver mig en Fenerbahce. Det tror jeg aldrig, jeg vil glemme. En mand folkepræstation af alle. Jeg fatter det sgu stadig ikke helt. Det var et lag, som vandt. Vi kanske inte har, vi förmodligen inte har de bästa individualisterna i ligan, men vi har fasen det bästa laget, och det visar vi speciellt den matchen.